Noget af det, vi gør her i stelkast er, ja. at vi fortæller hinanden, øh, eller anbefaler en film til hinanden. Ja. Og, øh, og det går så nogle gange godt, og nogle gange dårligt. Øh, pointen er, at det er vigtigt at inspirere hinanden til at se nogle film. Og derfor bad jeg Benjamin om øh, at se Mad. God. Ja, og, og jeg kan huske, du sagde til mig, øh, at du synes, at vi skulle lave en Stelkast om den her. Og du ja. synes, at jeg skulle se den. Ja, og du, og du sagde, altså. Den er lidt mørk, så det er okay, hvis du ikke har lyst til at se den alligevel, når du har set noget af den. Og den er lidt voldsom, og jeg tænkte, ah, det er fint nok. Det kan jeg godt tage sådan noget. Det sidste, vi talte om, det var jo Mandy. Jamen, den havde jeg jo heller øh, ikke English set. Cage. Og den har du ikke set. Nej. Og den var også ret mørk og ja. ret voldsom. Faktisk, det æ, lidt og den samme stemning på nogle punkter. Ja, på nogle ja. punkter. Ret avantgarde også. Ja. Men jeg vil alligevel sige, den her overgår den film i, i forhold til klamhed og avantgardhed og... Avant i forståelighed <laughs> ja, i forståelighed ja Æ, på men, ja, alle punkter jeg har set den tre gange nu ja. og øhm, jeg har set øhm, den en gang ja og det det er en film som som hvor man tænker what ja og og den er den er forfærdelig u ulækker ja øh, men den er også på en eller anden måde jeg ved ikke smuk ja det er jo en af de der film der hvor den den, den kører jo altså den er den er så det er jo nærmest paradoxalt, yeah. fordi det er noget af det flotteste stop-motion-animation, yeah. ever, yeah, ever. Yeah, altså, yeah, yeah, yeah. det er så flot lavet. Og den blander det også med noget live-action og sådan noget her og der, øh, yeah. og, og altså, ja, det er bare ekstremt, ekstremt flot. Man kan virkelig se, at, at Phil Tippett, han, er, han flæsker, øh, flexer virkelig sine muskler her yeah. og viser, hvor, hvor god han er øh, til at gøre det, han gør. Og det gør, at man ikke kan kigge væk. Men samtidig er det, han viser med den her stop motion, simpelthen nogle af de mest ækle, ubehagelige ting på alle fronter. Både når det angår vold, men også hvad de her væsener gør mod hinanden undervejs i filmen. Vi taler jo om en film her, som. Den har jo ikke noget dialog overhovedet. Altså, det er fuldstændig. Jeg tror, der er et på tidspunkt, hvor man kan høre lige baby. der er så baby der græder der er en baby der græder der er på et par tidspunkt hvor man kan... eller en baby akti yeah. der græder der er et tidspunkt hvor man kan høre en en et mærkeligt væsen sige oh no øhm. <laughs> efter at dens venner blevet ja. blevet spist ja netop. Yeah. ja altså det her uskyldige mærkelige lille alienvæsen. væsen når jeg som bliver gravet ud af et væsen på et tidspunkt ja, også altså. Nå, ja. Men, men altså, lad os sige, du nævner Phil Tippett, og så yeah. vil jeg sige, lad os starte med at sige, at det her er Phil Tippets personlige film. Yeah. Vi kender ham, og det vender vi lige tilbage til, mm. øh, men det her var en film, han har lavet over en årrække. Det faktisk mm. startede han for 30 år yeah. siden, og, og så har han lavet små bidder, og i perioder lavet noget, og så lagt den på hylden, mm. og så startede igen. Yeah. Og det er... Øh, går jeg ud fra hans billede af verden på en eller anden mærkelig måde. Det yeah. er et meget dystert billede af øh, en, en, en en verden, øh, hvor man altså øh, hvor ting kun er forfærdelige. Det, det er både politisk en verden, der er diktatur, det er, der er uh, tortur, det, det, er, det er der er intet rart her. Nej, det er, og, og hovedpersonen yeah. er bare en der er en <laughs> Eller hvad, hvad han nu er han hedder yeah. faktisk? Er vi assassin? The, the, yeah. Øh, og det mener jeg ikke, der bliver sagt på noget tidspunkt. Nej, men det hedder han officielt. Men, men officielt bliver han kaldt for de Assassin. Der er muligt, der er så mange elementer her. Ja. Det, vi øhm, og, og det er virkelig som om, at den lidt giver et indblik i alt det forfærdelige ved menneskeheden. Ja, og, og, og det ja, lægger både inden for altså du ved fascisme. Er, er der elementer af der ja. er, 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 er rigtig mange hensynninger til religion. Ja, ja, øh, ja Den starter jo faktisk med godt er et billede på, at han det er et citat fra øh, yeah. øh, fra øh, først tredje Mosebog tror jeg det er, mm. hvor man ser yeah. en udgave af Gud som er det mest brutale, svinske frastødende væsen på jorden yeah. eller i verdensrummet, hvor han mm. end befinder sig, som hans trusler mod dem der ikke tror. Yeah. Er simpelthen det er ikke bare med at man bliver skilt ud. Ja, man bliver, det, det man bliver virkelig, slået ihjel man man på bizarre måder. Og det er, alt, altså, det er ja. sådan, du ved, virkelig... Det er en er, ja, det, det, Jeg jeg, jeg skræk benene over på dig, og jeg <laughs> hænger dig op øh, på hovedet, og, og, det, og jeg sørger for, at du lever så længe som overhovedet muligt, så du rigtig kan mærke, hvor ondt det gør at dø. Eller, eller, eller det er ikke det, der står med det. Og det starter det, det, med, det, det starter ja, med. Og det vil sige, det handler og, om, at mennesket og, og, er, åbenbart er, er underlagt en Gud, som bare vil pine yeah. os. På en måde, ikke? Og, og man ser, det starter også, at man ser en... Noget, der ligner et, et, et tårn, ikke? Ja. Øhm. Og, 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 og så følger man altså den her assassin, ja, som han, er han, på, han er på en mission af en art. Ja, han er på, han er på vej ned i en form for dykkerklokke, ja. ned igennem jord, lag på lag af jord. Af, Hvor man, man starter han. med at se, og man ser alt muligt her, ikke? Af ting, der også kommer igen senere i filmen. Og han skal et eller andet sted hen. Han har en kuffert. Ja som han øh, og, og han rejser igennem den her ja. verden, hvor ja. han altså ser nogle forfærdelige ting, <laughs> også både altså i i i sådan nogle mærkelige slaveagtige mumielignende mennesker, som der ser altså usle ud, Vi er ja, virkelig ja, sådan ja, ja. Du, som der bare bliver Jamen, de, dræbt af monstre ja, ja, og ja, jeg ja, slaver af ja, ja. art og og, og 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 tortureret og, og alle mulige ubehagelige ting. Ja. Øhm, og man ser ham med den der kuffert, og, og det er faktisk ikke så langt inde i filmen igen, at så når han frem til sit mål, ja. han er i sådan et kæmpe rum, fyldt med kufferter, ja. som der ligner hans egne. <laughs> han åbner sin kuffert, og der er en bombe i, ja. og han tænder for den. Ja, for det og så, er hans mission. Det var hans mission, han skal springe et eller andet i luften. Ja. Og, og man ved ikke rigtigt, altså skal man holde med ham, eller ej? Altså, Æh, det øh, tror jeg ikke, men nej. jeg tror ikke, man skal holde med nogen. Det eneste, man skal holde med her, er, tror jeg at i virkeligheden er, at jeg, det er jo et gæt fordi vi ved ikke hvad det egentlig med meningen egentlig er. Yeah. Men, men det er, for mig at se er det noget med at det, man sidder og at det det er menneskets øh, hvis man siger magtesløshed over for alt det, der sker, hvor man mm. altså. Øh, og, og alle de der måske sig selv. Også. Ja, netop, og underlige ting, der foregår, mm. uden at man kan begrunde det med noget, og ja. som måske skyldes religion, måske politik, måske bare ondskab, ja. øh, måske øh, magtsyge, måske ja, men et jeg, eller andet. Jeg tror egentlig i bund og grund, at det er lidt det hele ja. den her film handler om. Ja. Jeg, jeg tror, den handler om diverse sider af, af den menneskelige eksistens. Ikke? Ja. At, at, fordi den, den viser ja. det både frem, ikke? altså både ja. i det politiske og det religiøse, men også den måde væsener behandler hinanden. Ikke? Ja. Øhm, der er på et tidspunkt en scene, hvor man ser to kæmpe abelignende ting, ja. som har sådan nogle hjelme bundet fast ja, til sig, ja, ja, ja. hvor at man starter med at se, dem, de op og slås, ja. og de tæver løs på hinanden. Ja. Og så kommer den her, et eller andet andet monsteragtigt væsen gående, som man har set noget af før også, som øhm, nok er der, deres mester, eller de, de er hans slaver, et eller andet. Et de eller andet, er i ja. fangenskab. Ja. Det, det er ikke klart rigtigt. Okay. Og så tænder han for en maskine, som der simpelthen gør, at de bare bliver sabbet med stød. Ja. Og det er en ret lang scene, hvor man bare ser de her to aber, som lige har været i smæsken på hinanden, bare fuldstændig altså blive... Ja. Går igennem så meget smerte, ja. at det, det er næsten ubehageligt at se på, ikke? Og, og de kaster op af smerten. Ja. Det er meget svært at anbefale denne her film som en positiv eller oplevelse. Men mm. jeg kan ikke lade være med at sige, at jeg har været så fascineret af den verden, han har bygget. Mm. Og, og vi er nødt til at vende tilbage til, hvem manden er. Phil Tippett yeah. øh, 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 viser både, at han er en fremragende stop motion animator, men også at han i sit sind har nogle, nogle, nogle ting han, han han slås med som er meget påvirket af ting han har opfattet og set og øh, der er en fremragende dokumentarfilm øh, om ham øh, som går på øh, som er på Mubi øh, studietjenesten Mubi øh, som fortæller netop og der er også nogle lidt kortere YouTube videoer der fortæller det samme om hans øh, Hans historie, fordi han er en, en, en dreng, som er, vokser op, øh, og egentlig kun er interesseret i at tegne og skabe ting. Han er mm. lidt isoleret, han er ikke venneløs, men han er den type, der ikke kan dele sine interesser med nogen. Så derfor er han ja. derhjemme, tegner mm. monstre. Og, og som ja, han er en som fem år i ser han den første King Kong-film fra 33. Mm -hmm hvor der er de der stop motion-monstre yeah. i. Og det gør, de gør et udsletteligt indtryk på ham. Øh, og, og nogle år senere ser han så Ray Harryhausens film øh, med yeah. Sindbad's syvende rejse, øh, og Jaserne og Argonauterne, mm -hmm. og som jo også er stop motion. Og det er den der måde, de her stop motion-monstre optræder på den måde, de er designet, og den måde, de slås med hinanden mm. på, som bare påvirker ham helt vildt. Der er også i King Kong, er der nogle virkelig brutale slåskampe ja. mellem King Kong og de der dinosauruser. Mm -hmm. Og der er altså noget i de film, som... Og han er jo ikke den eneste. Ray Harryhausen så også King Kong som dreng ja. og blev påvirket af den. Jeg så King Kong som dreng og blev påvirket af den. Jeg, mm. øh, jeg så den lidt for sent. Jeg ville egentlig gerne have set den som 10-årig, men det fik jeg ikke lov til. Ja, hvis du havde set den tidligere, så kunne det være dig, der havde lavet den her film. Ja, fordi... Øh, ja, det er jeg ikke sikker på. Fordi <laughs> det der er ved Phil Tippett er, når man har set interviews med ham, så er han et af de rareste, flinkeste, mest... Mm. Øh, øh, afdæmpede og behagelige mennesker, som bare elsker stop motion. Og yeah. når man så lige ved, hvem er Phil Tippett, så er hans, hans, hans filmografi er helt fantastisk. Altså, øh, de fleste af os mødte ham første gang i øh, Star Wars episode mm. 5, yeah. øh, Empire Strikes Back, med de store AT&T-ting. Øh, yeah. AT&T, At that... ja. Og, og, og øh, hvad hedder den? Øh, Ja, Tonton, -ton, yeah. øh, øh, hvor han laver fantastisk stop motion, og siden er det altså, vi har øh, øh, hvad hedder Robocop, ja, yeah. 209, mm. yeah. Ed 209, ja. Fantastisk stop motion. Vi har ham i, han lavede faktisk noget i Willow, Robocop 2, øh, Starship Troopers, øh, og siden også mm. en del øh, computeranimation blandet sammen, øh, Spiderwick. Øh, øh, Jurassic World World øh, og så altså film, som alle sammen han, har stop motion. Han, han, er, han er en af de der mennesker der, som, som har haft fingrene i i overraskende mange ting. Ja. Øh, hvor at hvor, hvor altså han har jo egentlig haft ek ekstremt meget indflydelse på hvordan film ser ud ja. på rigtig mange måder. Ikke? Ja, må man sige. Fordi det er nogle af de største film her. Ja. Altså han gik det... efter sine helt ned på ja. Jurassic Park, fordi han troede, han skulle lave den som stop motion, ja. og så var der nogle af hans kolleger fra ILM, mm. som han altid arbejdede sammen med, som havde overbevist Spielberg om, ja. at nu kunne computeranimation gøre mm. det. Og jeg ved, at han, der sagde han, nu er jeg blevet ekstinkt. Ja. Jeg, jeg er uddød. Men det var han ikke, fordi stop motion har... En... Det, det kan noget helt specielt. Ray Harryhausen sagde det faktisk i et interview, jeg lavede med ham en gang, mm. hvor han var i København, og så sagde, der var computeranimation, der hed Dragon Slayer faktisk lige at premiere. Eh, Dragon Heart lige at premiere, den yeah. som, som Phil Tippett har været med til at designe computeranimation mm. på. Der sagde, så sagde Ray Harryhausen, jamen det var fint, computeranimation, det er bare for virkeligt. Yeah. Og stop motion har en dreamlike quality, yeah. som ikke kan gøres på nogen anden måde. Og hvis du tager det citat og slipper det over på Matt godt, så kan man sige Dreamlike eller Marit Ja. Yeah. Der, og der, der er, du kunne der. ikke lave den her med, med CGI? Mm. Altså ikke fordi, jeg har noget mod CGI overhovedet? Ja, eller det kunne du nok godt, men det vil, det vil ikke være det samme. Det har, det, man fornemmer jo, at men, de her også, ting vi, er virkelig, ja, det, er det. De det, findes. Det, det, det er, det, er, det er jo som om, man kigger på legetøj, der virkelig er kommet liv i. Ja, ja. Ikke? Altså, det legetøj, er, som er meget... Det er at, måske at, også derfor, at Toy Story skulle have været stop motion. Ja, og Phil Tippett ville kunne lave det, især selvfølgelig. Ja. Det får Tippett man faktisk næsten lyst til, når man, man taler været, om det på den måde. Det have været ham der, drengen, der bor Sink. ved siden af. Hvad hedder han? Nå ja, ja det er det, det, det der også, det har jeg hørt nogen sige, ikke? At, at, om den her film, nu kan jeg ikke huske hvem, men det føles næsten som om, at, at det er Sid fra, fra Toy Story. Ja, det det, Svend, tror jeg, han hedder på dansk. Ja, Svend. Ja. Ja, ham, der, ham, der skærer i dukkerne og, og laver og, sådan og, og ting. Og laver mærkelige... Det, det er hans ja. film, det, ja. det er helt genialt, at den her film er lavet, hedder han set i den amerikanske udvikling. Ja. Ja. Øh, øh, naboen øh, til, til øh, vores held i Toy Story, ham den vemmelige dreng, det, det, som det er gør alt det det er, han, det er ham, der har bygget den her. Ja. Øh, han har, han har, sådan tænker han. Verden er for ham. Men det, man kan spørge sig selv om, at Phil Tippett, hvad er det, han, hvad, hvad er det, han vil fortælle med det her? Fordi at den her film fik Ros af en del kritikere yeah. også skæld ud af nogen som sagde negativt var hvad fanden foregår der i den her yeah. film? Altså og det er også det er det er jo den tanke man sidder med gennem det meste af den. ikke? Og altså jeg vil sige for mig en af de første ting jeg tænkte på da jeg sad og så den. Det var det her det minder mig faktisk lidt om Pink Floyds The Wall. Ja. Yeah. Den det har, kan jeg godt forstå. Den har lige altså det er meget sin egen ting. Ja, ja. Det er ikke bare The Wall. Nej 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 igen. nej. Men men den har der, der er mange af de samme... Det der med, at det ikke det er ikke en standard lineær fortælling, vel? Mm. Altså, der, det er ikke... Det, det er ikke en film, som der har en historie der er ikke på den klok. måde. Og og det er som om... Jeg vil sige, The Wall er det lidt mere tydeligt, at der er der noget, den gerne vil sige. Ja. Hvor jeg tror, at her er det lidt mere bare en, en følelse, den vil udtrykke. Ja, det tror eller, jeg også. Eller rettere det følelser. Men selvom den ikke har et plot, så synes jeg, at den har et fantastisk drive, som gør, at man vil se den videre. Yeah. Altså Man skal se, man leder selv efter meningen med det her, og man er hele tiden. Øh, altså der er, der er meningsløse film, som bare bliver kedelige, fordi de er forelskede i sig selv og ikke har nogen interesse i mm. et publikum. Jeg føler, at den her film hele tiden lokker mig. Eller frastøder mig med og, noget, hvor jeg skal lige ah, skal lige se det. Jeg kigger væk flere steder mm, i løbet af den yeah. her film. Og andre gange kigger jeg og siger, har jeg virkelig set det her? Yeah. Og så er der den her blanding nogle steder af live action. Altså nogle skuespillere, der er med. Og jeg yeah. kan ikke finde ud af, om de, om de er, er skudt frame by frame. Ja, yeah, er, det, er det stop motion, live action? Ja, det tror jeg måske noget af det er. Men, yeah. Det kan jeg ikke gemme. Men jeg vil også sige, at, at, at meget af det ligger i det der med, at der er en søgen efter en mening. Um, det tror jeg også lidt, at den vil gerne have, at du skal kigge efter mening men Jeg, jeg tror egentlig ikke rigtigt, at den er der på den Nej. måde. Jeg tror også, øh, det er det, Phil Thibbert prøver at sige, at, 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 at han er jo ateist, mm. øh, og han er en mand, som ikke søger mening med tilværelsen, mm. men for ham er meningen at lave de ting, han laver. Yeah. Øh, og det er sådan en form for intuitiv fornemmelse af, at det er det, jeg godt kan lide. Yeah. Og derfor gør jeg det. Han har siddet og tegnet de her tegninger, hans mor blev bekymret og talte vist med en psykiater, mm. da, da han var lille, fordi han tegnede de her monstre. Mens hans far, øh, så vidt jeg husker, var var øh, ansat ved, øh, ved, ved politiet på en eller anden måde, Man havde så en hobby og en mm. parallel tilværelse som abstrakt maler. Okay. Og der havde de altså et eller andet sammen, fordi der var også noget, det er jo også noget, der er noget abstrakt over det her. Altså nogle af de steder, Ach, det de kommer ind... Jo, men, det er... men det giver jo heller ikke mening, Nå, jo, allerede fra den, allerede at når man allerede fra den første scene, ja. når han kommer ned gennem den der, den der dykkerklokke, ja. altså det giver jo ikke mening, hvor langt ned han kommer. Nej, men jeg ved. Og der er jo, der er jo det stadig jo, himmel, mange af de steder, han kommer igennem. Det er så... jo ikke abstrakt i fornemmelsen af slet ikke, at man kan genkende. Det er jo det, der er det fascinerende, er, at man kan hele tiden genkende noget. Der kommer mm. et gitter, der kommer en mekanisme, øh, der, er en, der er mange knive, og der er mange syle. Yeah. Så man har også indtryk af, at han et eller andet sted, tror jeg også, at Phil Tippett er, er lidt bange af sig selv. Mm. Jeg tror, det er en sådan hans måde at vise, hvad han er bange for. Øh, øh, det der med, at der er på et tidspunkt at der er en person, ligger han jo på operationsbordet og bliver skåret i, og det er, oh. Ja, og, og, de, og de hiver en mærkeligt monsterbaby. Ja, de hiver sådan en lille monsterbaby, som. som, som, som de, og, og, og det er jo som, der, hvor det begynder også at blive interessant. Ja, fordi, at, eller det var den i forvejen. Men, ja. <laughs> men det der sker med den her monsterbaby, <laughs> det er, at, øh, at syplejsen tager den så, og. og og går ud med den, og yeah. giver den til den her øh, øh, plague-doktor. Yeah. Øhm, som der går en lang vej yeah. med den her baby, indtil den kommer frem til, jeg tror, at Viking kalder ham for alkemisten. Yeah. Yeah. Det, det her, monst yeah. det, det her monster-agtige yeah. menneske, som også har de her aber, vi talte om tidligere. Og de ender så med at, at tage babyen og knuse den sammen til støv, yeah. så den bliver til en masse guld af ja. et guldstøv, ja. og, og de laver noget magi med den her ja. og så bliver det til et helt nyt univers. Ja. Og man ser, du ved, det bygge op, man ser en, en 2001-agtig obelisk ja. flyve ind, Netop, og, og crashe ja, ned ja, på en planet. og en, en flyvende tallerken. Og en flyvende tallerken. Og man ser den her planet og civilisation opstå, det, ja, det er glemt. og falde sammen i krig igen. Ja, det er helt igen. fantastisk. Og, og det er som om, at der er også lidt noget, noget cyklus i den, og jeg tror, Personlig mening i den her film, der er lidt, der ikke rigtig er nogen mening. Og jeg tror lidt, den, den prøver lidt at vise det der med, at den, der sker alle de her forfærdelige ting, og så mennesker oplever, alle kommer til at opleve forfærdelige ja, ting nogle gange, ja. og alle kommer til at være i hul, ja. i et hul nogle gange ja. i deres liv. Og, og menneskeheden, der er rigtig mange forfærdelige ja. ting ved det. Ja. Og ofte prøver man... Og, og ofte forgæves, prøver ja. man at, at finde ja. en eller anden mening med ja. det. Der må være en grund til det. Ja. Og, og det jeg er, tror på en måde den at, at det er ikke det. Den her film til, Og det er meget pessimistisk. Det er det. Og, og det og det, er, og det er og det føles ikke rart at få ja. at vide vel? Nej. Men men og, men jeg tror lidt det det, det den her film går i altså, Og jeg må sige det kan man jo være enig eller uenig. Jo jo. Men, det men jeg, jeg tror det ikke det ændrer meget på effektivt. at det er en en altså det det giver en en rigtig tom følelse i maven som den er ikke rar, men det, det, jamen jeg, jeg synes, tror, det er fedt at udfordre. Ja, det, det. Jeg altså. havde det lidt sådan også, fordi jeg ved jo, at altså, hvis man går på avantgarde kunstudstillinger, så ser man tit installationer, ja. som kunne være en 10 sekunder i den her film. Så mm. står de på en kunstmuseum, så er der en lille label på, hvor der står den er den kunstner, prøver med det her billede og udtryk, og der er en kunsthistoriker, der tolker der, siger, at det handler ja, ja. om det og, det. og det han prøver at sige, bare, det handler ikke. Om, der, er ikke, der er ikke en, der er ikke en øhm, symbolik i særlig meget af det her. Det er mm. bare, hvad det er, øh, ja. øh, selvom det er mystisk og mærkeligt. Øh, og jeg ved også, at han har sagt omkring, at, at han, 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 da, han, da han kom på kunstskole, ja. efter at have været øh, forvirret med mm -hmm. uddannelse og sådan nogle ting, ja. der følte han sig fuldstændig fri. Og det var en periode der i 60'erne, hvor man eksperimentere med at lave installationer på film, og hvor der ikke var noget, hvor det ikke var et kunstværk med en price tag, som man siger, med, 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 som man lavede et kunstværk for at sælge det, men bare for at lave det, og mm. fordi det var nødvendigt. Og jeg tror, at den her film har han lavet, fordi han var nødt til det. Ja. Øh, det, det, år, det er foregået hen over 30 år, midt mellem alle de mere underholdende, øh, fantastiske ja, opgaver, der har været en stor pause. Det var der ja. ja. Øh, og så et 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 hårdt træk de sidste to, to, to tre år inden den kom ja. for op for tre år siden, to år siden. Ja, 2021 og, og, og 20 den fra. Ja, og der øh. har han altså øh, det er en film han bare har måttet lave. Han har ikke kunnet lade ja. være. Øh, ja, det har, det virker også som om han det det han har sagt i sine sin interviews, det har været hans form for ligesom escape, -ism. Ja, ja. Det er sådan det er det var noget, der bare skulle ud, virker det som om. Så er der så spørgsmålet, skal man anbefale The Mat, eller ikke The Mat, men skal man anbefale Phil Tippett's Mat godt? Jeg synes, det er en film, man skal have set, men jeg er også helt klar over, at der, der er det, nogle det, mennesker, det er der ikke en, skal, ikke skal en, se den. Det er ikke en film for alle. Nej. Der er nogle film, som kommer til at se det her, sådan... Rrr. Ja, men det gør ja, vi jo altså. også. Jo, men, jo, men, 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 men hvor de tænker, og det ja. vil man ikke. Men så er jeg nødt til at spørge dig, fordi... Øh, øh, ja, jeg så den her film, og måtte, følte, at du skulle se den. Og jeg var også lidt nervøs ved det, fordi jeg tænker, det er sådan en film, der kan plante noget øh, negativt, måske nærmest, at man nedtryk tilstand af det her. Øh, var det en fejl, at du skulle se den? skulle jeg have lavet, Ville du hellere have været fri for at se den her film? Nej. Altså, jeg er meget glad for, at jeg har set den, vil jeg sige. Det er, det er også fordi, det er en af de der film, der får dig til at tænke. Ja. Og hvis man kan og jeg tror også det en af de der film som der virkelig den den udforsker virkelig meget negative følelser mm. altså og jeg tror jeg tror ikke jeg har oplevet noget der har udforsket negative følelser så voldsomt som ja. den her har ja. og jeg synes egentlig der er noget rart ved at, at når der er et værk der der udforsker det negative så meget fordi det, det, det giver plads til ligesom at at få det ud og på en måde måske også forstå det lidt bedre yeah. at, på på et, et plan hvor det måske det kan være svært at sætte ord på, men det er som om at det ligesom det kan også give et release ja, på en eller anden ja, måde, ja, ikke? Ja. At oh det var fandme nederen. nederen. Ja. det er da egentlig rimelig rart, hvor ja. jeg er lige nu. Ikke? Godt. Kan man, ja, altså, man ikke sige? Skal vi ikke sige at det er vores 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 ord om denne her er at vi vil, jeg vil gerne have at du så den, jeg vil gerne have at I ja. øh, overvejer at se den mm -hmm. og den. Øh, den kan fås her, det er en blu-ray udgave med en masse ekstra udstyr øh, med bonusinterviews og sådan ting. men den ligger faktisk også på blockbuster, hvor man kan lege den eller købe den ja. øh, og have den af for at blockbuster har film af den her type, øh, som ikke har kommerciel, øh, hvad skal man sige, tiltrækningskraft Ja. Og jeg håber, at, at der er nogen, der går ind og ser den. Fordi jeg vil være glad for, hvis der bare er ja. blockbuster til at det, det, det var en film, som jeg egentlig ikke havde hørt om, nej, nej. Øh, før du nævnte den for nej, mig. Det og, og det sig. forstår jeg ikke rigtigt. Altså, det, jeg synes, der burde være flere, der burde tænke. Ja, Jamen det håber vi så, at vores ja. lille episode her uh, giver. Uh, ja. Og uh, uh, hvis I har set den, eller har set den efter at have set det her, så kom endelig med kommentarer. Men sig ikke, at vi ikke har advaret. Det her er ikke en feel good film. Mange tak fordi du så med her i vores program. Hvis du kunne lide hvad du så, vil du sikkert også kunne lide en af vores mange andre videoer som ligger her på kanalen. Så husk lige også at abonnere og den der lille klokke, så du får besked hver gang der er noget spændende nyt fra os.